Lige nu er hun altså rundet 3 måneder. Det vil sige, at vi har haft en måneds tid. Så det er en introduktion af, hvad er det, I skal gøre først? Og hvad er det, der er vigtigt? Og det, der er vigtigt i min verden, det er ikke, at vi begynder. Ikke, at vi begynder at lave tricks og alle de her ting. Nu skal vi i gang nu her med at lave de her 6 basale øvelser, som vi laver. Og det er jo også vigtigt, men det er ikke det vigtigste i hele verden. Så derfor har vi brugt den første måneds tid, som hvor I kan se inden med, hvordan er det, vi laver alene hjemme. For det er sådan, vi er alene hjemme, skulle jeg sige, eller laver den første måneds tid med at tisse, og at det, hun kan være alene, og hun er sammen med de andre hunde. Vi har jo mange hunde, hun er sammen med.